Din nye Renault Captur er fleksibelt og modulært opbygget, så den kan tilpasses alle dine behov. Uanset om du kører alene eller I er mange i bilen, så er der plads til alle. Tryk på denne knap på din Renaults håndfri kort for at låse bagagerummet op. Hvis funktionen til åbning, når du nærmer dig, er slået til, behøver du kun at trykke på denne knap for at åbne bagklappen. Så vil du opdage, hvor meget plads der er i din nye Renault Captur. Det store bagagerum er forsynet med et fleksibelt gulv. I den høje position har du fordel af et helt fladt gulv, som gør det nemt at læse bagage i bilen. Gulvet kan bære op til 100 kilo. Denne position gør det også muligt at skjule genstande under gulvet. I den lave position er volumen større. Der er desuden kroge, som kan holde poser op til 5 kilo. Hvis du skal transportere store ting, kan du sætte din lid til den nye Renault Captures modulære opbygning. Først og fremmest får du et bagsæde, der kan forskyde 16 cm. Og hvordan gør man det? Du skal blot løfte dette håndtag, der er placeret under bagsædet, og derefter kan du flytte det. Du kan flytte det frem eller tilbage, som det passer dig. Du kan også flytte bagsædet fra bagagerummet ved at trække i dette håndtag. Slip derefter håndtaget og sørg for, at bagsædet er korrekt låst fast. Hvis du har brug for endnu mere plads, kan du få et delt bagsæde til din nye Renault Captur. Ryglænene på bagsædet kan foldes ned separat, så du ikke behøver at vælge mellem store genstande og passagerer. For at gøre dette, skal du først sørge for, at forsæderne er kørt tilstrækkeligt langt frem. De bageste nakkestøtter er helt sænket, og at sikkerhedsselerne er udløst. Ryk derefter på denne knap for at sænke den første del af ryglænet. Gør det samme med den anden del, hvis du har brug for endnu mere plads. Nu er der masser af plads til at transportere alt muligt. Nu er der større volumen til at transportere alle former for genstanden. Du sætter ryglænene op igen ved at hæve dem med en enkelt bevægelse, indtil sæderne låses. Den nye Renault Captur, Exploring New Roads.